at få gavnet folkesundhed, jamen det har store perspektiver. Altså, fordi det berører sådan set hele befolkningen på én gang. Jeg brænder virkelig for at opdage, at der er ting, som jeg ikke forstår. Det er vigtigt at finde ud af, hvordan tingene hænger sammen. Fordi ellers så kan vi ikke besvare de spørgsmål, som samfundet møder i sundhed. De der dage, hvor man sådan finder ud af, når det var derfor, det giver sådan en helt særlig glæde. Potentielt så har screening for kræft jo mulighed for at redde et liv. Og jeg vil gerne kunne opbygge en gruppe, hvor vi faktisk bliver bedre til at forstå de her screeningsprogrammer. Fordi der er mange store spørgsmål, som vi faktisk ikke forstår. Og der har Aarhus Universitet noget helt særligt at komme med, fordi vi har den teori, der skal til for at forstå de her problemer bedre og faktisk kunne ændre på det.